Man har i den seneste tid i mange aviser kun læse om, hvordan adopterede børn og voksne har meget større risiko for at få psykiske problemer. Det viser sig nu kun at være den halve sandhed. Kurt Nielsen forklarer hvorfor. Og med hensyn til adoptive børns psykiske problemer, så er det noget, vi faktisk ved meget lidt om. Der er nemlig kun lavet én undersøgelse. Den er lavet for cirka 12 år siden fra Socialforskningsinstituttet. Og den viser, at adoptive børn har en lille overrepræsentation i forbindelse med kontakt til det sociale system. Problemet er, at vi ikke rigtig ved, hvad den kontakt går ud på. Det kan være, at de bare har mere behov for arbejdsløshedsunderstøttelse. Det kan også være, at de har større psykiske problemer, men det kunne sådan set også være noget helt tredje. Og det viser den der undersøgelse altså intet om. Det viser sig dog, at der er 7% flere danskfødte adopterede børn end danskfødte ikke-adopterede børn, der var på psykiatrisk afdeling mellem 1978 og 2005. Mette Rosbjerg, kan du ikke prøve at give os en forklaring på, hvad det er for nogle ting, der kan udvikle de her større risikofaktorer for at få psykiske problemer hos adoptive børn? Vi ved, at der er mange ting, som kan forårsage psykiske lidelser hos adoptive børn og voksne. En af dem er, at adoptivbørnene føler et stort svigt fra deres adoptiv eller deres biologiske forældre, fordi de ligesom har givet dem fra sig. Og det kan få dem til at føle sig meget alene og forladt og glemt. Når du er adopteret fra et andet land, så er der jo nogle ting, som nogle gange ser anderledes ud, hvis du kommer fra Afrika eller Asien. Og det kan gøre, at et adoptivbarn føler sig meget anderledes. Det kan også føre til nogle gange til mobning i skolen, fordi at det tit er sådan nogle ting, der gør, at man er anderledes. Man kan også sige, at når man bliver flyttet fra et miljø til et andet miljø, så er der nogle forskellige ting, som ligger i generne, som gør, at tingene ikke passer sammen. Og det kan også give psykiske lidelser, har vi set med nogle undersøgelser. Adoptiv børn, de føler også tit et stort pres fra deres adoptivforældre i det nye land, fordi at de jo har ønsket sig det her drømmebarn, og det er ikke altid, at man som et barn kan leve op til de store krav, som der bliver stillet til. Jamen Mette Rosbjerg, giver alle disse ting virkelig en større risikofaktor for at få flere psykiske problemer? Med alle de her forskellige risikofaktorer, det gør, at der er større risiko for at få en psykisk lidelse som depression eller identitetsproblemer eller koncentrationsbesvær, og det skal man helt sikkert tage med. Tak for det, Mette Rosbjerg. Det var det for 21 Nyhederne i aften.